Grundeli. Enevoldsen, smarte ting. Det er godt. Det er godt. Det er rigtig godt. Og han har virkelig bevist, at han er berettiget til at komme med til Sydafrika. Absolut. Absolut. Vist rigtig gode ting. Bryder der med et mål. Altså, jeg må indrømme, det var også min favorit på forhånd, hvis man skulle vælge. Han har vist rigtig gode ting. Teknisk gode detaljer. God boldføling. God forståelse. Hurtige ting. Han skaber chancen for sig selv her igen. Og han skabte dem på næsten samme vis før for Grundeli. Ja, god førstegangsberøring, og der er fart i ham. Det tekniske, han gjorde før, da han spillede Grundeli fri, var også fantastisk. Og så kommer der en afslutning her, som vi har savnet lidt. Noget aggressivitet, en god førstegangsberøring, og så en afslutning, der vil noget. Og sådan slutter det her i Aalborg. Omfavnet